Neden under turistfacaden, langt væk fra det popsmarte skivestyr og pizzabarne, findes der steder som det her. Steder, der endnu ikke er ramt af ønsket om hurtig profit. Bonsoir, Lea. Bonsoir. Leas lille restaurant har ry for at være et af Savoie-områdets allerbedste spisesteder. Maden er rustik, stemningen hyggelig, og når man spiser hos Lea, er det som om man får lov at komme en lille smule tættere på livet i bjergene, som det var før skiturismen rullede ind. Her får man slow food, håndlavet med generationers erfaring. Je vais vous faire goûter du persillé. Merci. De nos chèvres fait à la maison. C'est de notre fabrication. C'est pas mal. Lea laver alt maden selv. Grøntsagerne kommer fra hendes egen have. Kødet kommer fra hendes egen stald. Selv ostene laver hun selv. Og jeg tror ikke, at de findes bedre noget sted i verden. Leas restaurant ligger i en lille bjergby kaldet Le Planat i nærheden af Les Arcs. Den er urimelig svær at finde, men det er anstrengelserne værd, for din mave vil være der evigt taknemmelig. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.